siger. Nå, men det er jo ikke sådan, at han siger hej Ditte. Nej, okay, men, så vil jeg godt nok. Ja, det vil være mærkeligt, ikke? Men jeg er rigtig, rigtig spændt på, hvad ham her har at sige. Jeg slipper ham lige lidt. Vi ses i anden evaluering på Danmark lige nu, der vil jeg give ordet til dig. Tale med dyr. Så hvis du har et kæledyr derhjemme, så har du måske nogle gange haft lyst til at vide, hvad der egentlig foregår i hovedet på dem, og hvad de egentlig tænker. Det har jeg i hvert fald tit haft lyst til at få svar på. For eksempel, hvorfor min hund, den Sherlock, den DNA, eller den lyder som en mærkelig gris lige inden den får mad. Der er mange ting, jeg gerne vil have svar på, og nogle af de her spørgsmål kan jeg måske få svar på nu. Velkommen til, Ditte Jong. Tak skal du have. Hvordan fandt du ud af en lærer, hvor jeg tog en klaverjanceuddannelse, at det kunne jeg, og det havde jeg selv meget, meget svært ved at rumme og acceptere, fordi at jeg har ikke dyr selv. Jeg synes, det var meget mærkeligt at høre. Okay, og så øvede jeg mig simpelthen bare. Og altså, hvordan gør man det? Nu siger du øvede dig. Hvordan? Jeg kastede mig ud i det, og så åbnede jeg ligesom for alle 5 sanser, jeg har. Nok også den 6., måske også den 7. Men det er meget et sansemæssigt arbejde at gøre det her. Og lige pludselig så optog jeg en masse følelser, som jeg så fandt ud af, at det er jo ikke det, jeg føler. Så må det jo være dyret, jeg føler for. Så kiggede jeg ham ind i øjnene, eller kigger ham ind i øjnene, og fordi øjnene er jo vejen ind til sjælen. Og så har jeg lavet noget koncentrationsøvelse, som minder lidt om meditation, for at jeg kan mærke alting. Og det alting, jeg mærker, det er jo ham. Og så begynder jeg at se billeder fra mit indre blik, og så skal jeg så mærke efter, hvad er det, du vil med det her billede? Og ud fra det, så laver jeg så en samtale. Så vi kan jo godt blive enige om, at jeg taler ikke husk, han kan ikke sætte ord på det, men det bliver til en samtale. Okay, nogen kan måske sidde der og billeder af. Så hvis du for eksempel siger, hvorfor stresser han? Det bliver et svært billede for mig at lave, men hvis du spurgte mig, hvorfor stresser han i bilen? Så kan jeg skabe sådan et billede. Okay. Altså, skal vi prøve? Lad os gøre. Vi får Sherlock her, nu som masker gulerødder. Når du sådan det første indtryk, hvad er det? Jamen, jeg fornemmer en lidt kompleks og speciel hund på den måde, at han er i 2 forskellige ender. Den ene ende, eller pol, eller hvad man kalder side, han udviser, det er et legebarn, som er sindssygt meget energi, og det er en side, han vil udvise, når han er i træning. Nu er han jo en beagle, så han er også sans for spor, kan man sige. Ikke? Ja. Og man må meget gerne stille ham en opgave, fordi så føler han sig virkelig sådan en kost, eller vådmad, eller vådfoder. Fordi at det hele er så sensibelt derinde. Og det får han faktisk. Gør han det? Ja, det gør han. Nej, fornuftigt. Nej, hvor sjovt. Og jeg har vil sige, jeg har intet sagt til dig, de ved i forvejen. Okay, så lad mig tilbage til det der igennem. Ja. Nu skal du lige se, hvordan det ser ud, når jeg lægger mig i sengen, og egentlig skal læse godnathistorie for min søn, der først lå ved siden af. Så kommer Sherlock og maser sig i midten og ligger nu på ryggen og glor ind i en bog, og han står jo ikke noget. Du skal også lige se et andet billede. Det er min datter og hendes kæreste, der sidder og taler, og det der er helt klassisk. Så hopper han op og sætter sig foran dem, så de ikke kan se hinanden, så han er sikker på at være en liv eller som sin ejer, men altså, hvorfor så opmærksomhed? Altså det hænger meget godt sammen med den profil, jeg vil lægge ham i med at være en førerhund, eller sådan lederen. Han beskriver over for mig i billeder selvfølgelig, at jo, det tror jeg faktisk, du har opfattet, hvor klog han er. Det kan godt være, at han så sød og dejlig ud, men han er sindssygt hamrende intelligent. Og noget af det, der gør, at han ligesom sådan går ind og overtager kontakten, er, fordi han beskriver, vil I ikke godt forstå, at jeg forstår, hvad I siger? Jeg har faktisk også noget at skulle have sagt her. Jeg har noget, jeg vil have, at I skal vide. Og en af de ting, han beskriver, særligt med din datter, er, hvordan han har prøvet at sende tanker til hende om, hvad studieretning hun skulle gå. Og nu siger han ikke har adfærdsproblemer. Nu har jeg dit ord for det, fordi han gør ikke altid, hvad vi siger. Tusind tak. Jeg vil sige, at man kan opleve dig i en workshop på en messefarm i morgen i Hillerød, hvis man vil vide lidt mere om sit kæledyr. Tusind tak, fordi du kom her forbi. Du må hellere gå